Så kører vi. Hejsa. Vi er kommet til Coruña efter 10 år i Middelhavet, ja, og på vej tilbage til Danmark. Glæder os til at komme hjem, men også nyt den tur indtil nu. Det har vi. Det har været pragtfuldt. Så hvis I har lyst, skal I bare se at komme ud af hullet. Ja, I kunne lige fortælle, hvad I hedder. Det er Bent Jacobsen og Leila Jacobsen. Og det er Nordstjernen. Og det er Nordstjernen af Åben Rå. Yes.